Hvad kan det, hvad vil du sige? Har du set, hvad der skete med Black Lives Matter-protesterne? Fra 2020. Hvad? Ja. Ja. Jeg vil lige sende dig artiklen på den. Hvis vi kommer aktuelt og helst omkring arbejde, så gider jeg ikke. Jeg har brug for at... Jeg har nok godt for arbejdsflow lige nu, men... Der er også noget, jamen, der er også noget andet nu. Har du set de nye politiske nyheder? Nej, jeg sidder faktisk i gang med noget, Kenneth. Ja, selvfølgelig. Men jeg tror bare, det er meget vigtigt, at vi snakker om det her lige nu. Lad mig gætte. Det andet fly har lige ramt tårnet. Hvad vil du sige? Hvad er det, der er så vigtigt, at du vil starte 30 minutter ind i en 8 timers arbejdsdag med at snakke? Hvad vil du sige? Det er fordi, hvis du godt er en børnemor, det kan faktisk lige også...